Velkommen til Husum til Gigi Festival. Woo! Bygningen dernede, jeg ved ikke, om I kan se det dernede. Bygningen dernede bagi, der ligger vores dejlige hotel. Nu er jeg inde i hallen. Jeg vil lige filme, at jeg gik igennem, fordi så mødte jeg lige Robin Samse og Lasse med hatten og sådan noget. Jeg skulle lige sige hej til dem. Så det skal man jo også sige hej til folk, ikke? Smukt, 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 smukt. Det var mit ansigt smukt her. Ah, okay. Nede sagt. Det her, det er scenen til GG Festival, hvor der kommer til at foregå vores show i morgen, og heroppe sidder YouTuberne lige foran scenen. Der var fucking tændt, du bliver med hver dag. Vi har fået tændt lys ind i hallen, så der er sådan nogle dejlige gunsefarver her. Her kommer jeg til at stå i morgen, og jeg skal være vært til GG Awards. Glæder du dig? Jeg skal være til GG Awards. Ja, det gør jeg da i hvert fald. Det bliver sygt. Det bliver sygt. Jeg skal også være vært. Du skal filme, Bjørn. Du skal ikke redigere. Jeg skal ikke redigere. Det er jo irriterende, du er der hver gang. Sådan er det bare. Jeg hører, at du ikke sopper til mig. Husk at like, før du snakker til mig. Husk at dele, før du snakker til mig. Og du mener, det kunne gøre dig til dig. Se, det er Gex. Det er Gexen. Og du er der fucking igen, men det så kan vi lige her, så er der nogle brænser bedre. Når man drikker faktisk kondi, kommer man i god kondi. Rigtig Husum. Fuldstændig rigtig. Okay. Vi er ude og tjekke folk, som står udenfor lige nu. Bjørn, go limbo. Ja, Maja, limbo. Limbo. Oh shit. Hvad så, drengene? Der bliver danset. Break dance. Go. Hvad sker der? Hvad laver han? Kobe, Bjørn, Kobe. Kobe. Ja, okay. You know. Så venter vi på, at folk de kommer ind. Og det I kan se her. Folk er på vej ind nu. Bjørn står og kigger rigtig nede. Ja, men folk de er på vej ind i hallen nu. De kommer hernede. Og skal ind i hallen, som er Gonzo oplyst. Det er mega fedt. Booster er sponsor den gang, så vi får så meget booster, vi kan drikke. Det er ikke sundt. Det bliver ikke sundt. Det var klart. Drenge som mig, der bliver forelsket i Pjørn. Du behøver ikke at bestille det der lortstativ. Du skal ikke afbryde. Jeg står lige og synger til Pjørn. Hvor er du sur nu? Jeg har fået fan op. Det er en magnet. Hej. Hvor skal vi til at køre hen? Det ved jeg sgu da ikke. Skal hente din kæreste? Ja, vi skal så min kæreste. Ja. Det er mig, der kører. Må jeg køre? Nej. Din fars bil. Må du ikke. Jeg gider ikke snakke med dig. Nu er jeg klar, fordi jeg har taget frakke på. Og vi skal over hen i Lune, og så skal vi forbi hotellet. Hold nu op med at sige det samme, som jeg siger. Det er irriterende. Ja, det, ja, Daniel, hold kæft. Ja, Daniel, du skal holde din kæft. Prøv lige træt på lampen. Jeg hoppede hen på crime. Den. Jeg hoppede hen på den dengang. Fuck, den er ikke her. Dengang vi kommer hen, ikke, så hoppede jeg hen på den sådan der. Der lå du. Åben bilen. Åben. Hvorfor er der ikke åben om mig? Åben. Kan du ikke sidde med den her indtil jeg har... All the times that you ride my parade. Hvad er der? Lovende. Nothing at all. Vi søger nu Living. Så fandt vi Pizza Living. Ej, det kan du for det. Ej, det har jeg gjort nu. Vi er oppe på værelset nu, og så skal vi faktisk ned til festivalen igen. Vi er festivalen til Lou, som står her og redder. Hej. Hej. Supermodel. Supermodel. Smil til kamera. Så er der MTV Cribs. Så går vi indenfor. Hold op, MTV. This is my crib. This is where the magic happens, you know. Jeg synes, det er mere trængt, det her. Din mor er mere trængt. Wow. Ej. Har vi bare taget Husums kamera, ikke også? Vi har taget hans kamera. Jeg er lige så god som min bror. Vi har lige spist McDonald's. Hvorfor sidder du bare videre derhjemme? Der er drop.
Ting til det var oi. Det er også over dig. Oi. Jeg har fået to gennem på, den ene er fra Cowhead, og den anden er fra Rainbow. Ja. Så lad os åbne dem. Og så har jeg fået strøgen. Skibbles. Men de skal smage sådan her. Bolle. Ej. Hvad er det? 3 Så er det dag 2, og vi er lige kommet ned i morgenmad, og de sidder og... Dag 2, lørdag. Let's go. Så står vi her og er klar til autografsigning. Se hernede, der bliver bordet gjort klar. Tag lige YouTuberne, så skal vi ned og skrive autografer. Det er mange, der står dernede. Det er faktisk rimelig vildt, der står rigtig mange mennesker. Jeg havde ikke lagt mærke til det før. Jeg havde heller ikke. Prøv at se det der. Der er rigtig mange mennesker. Så skal vi til at skrive autografer. Og Bjørn sidder her. Du sidder her. Amni. IQ. Og på samme tid. Det bliver rigtig godt. Folk er her. Hvad er stående? Hvad? Vi er her. Vi kan godt lide det. Go Bjørn, go Bjørn. Go, go. Fight me. Fight me, bro. Fight me. Fight me. Fight me, bro. Fight me. Sådan. Så er der fandme pizza. Det er så dårligt. Du er lille bror. Han gider ikke sidde med hende, så han sidder sammen med mig og Bjørn. Det er meget sejere. Hej. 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 Det ligner så en gammel, man havde i folkeskolen, det der kæmpe kamera. Skal vi disse med kamera? Det er sikkert meget noget. Vi kører nu på 3. time af autografskrivning. 3. time. Hvordan har du det, Bjørn? Ja, boy. Så skal vi til ud og have noget mad, og jeg står her sammen med dem her. Vil I sige hej? Hej. Så er det ved at være aften. Jeg blev briefet for, at jeg skal være live show i aften. Det bliver også vist her på bloggen. Nu står min armbånd lige nu og sælger den. Folk står heroppe. Hun står her og tager billeder af noget. Vi smutter lige over på hotellet. En halv time, for lige at slappe af. Jeg skal gøre mig klar til live show. Nu har jeg lige været oppe på hotel. Jeg skulle lige op og slappe af meget, meget kort sammen med Lou. Hun bliver på hotel lige nu og gør sig klar. Lige nu er jeg på vej tilbage til Ballerup Arena, og så skal jeg simpelthen være vært her klokken 21 om 2 timer. Jeg er fandme nervøs. Så nervøs. Jeg kan i hvert fald mærke det i min mave. Kender I det? Når man er rigtig nervøs. Jeg skal stå foran rigtig mange mennesker. Det bliver rigtig godt, tror jeg. Mine damer og herrer, fra Danmarkens herre, Alexander Husser! Er I klar? Så har vi Ruben Samse. Jeg har snart ikke flere tilbage. Okay. Det bedste. Og I mener, skal vinde. Okay? Ja! Det er det. Nu har vi gjort det. Det har været første gang, min stemme er totalt brugt. Jeg ved ikke, det er nok kun mig, der kan høre det. Men det var fucking fedt. Nu er jeg lidt på rosen bagefter. Ah, det er fedt. Nu har vi siddet og snakket med en masse seere hernede. Jeg kan se, at Lou sidder der stadig. Hernede, vi sidder dernede og snakker med dem. Mega hyggeligt. Hej. Books. Benny. Jeg elsker Benny. Åh, vi vil overlede en kaffe, Daniel og jeg. Det hedder Daniel og jeg. Hop. Okay, vi overlede. Sådan. Slås. Grineren. Hvordan føles du selv? Jeg kan godt lide det her. Hvor skal vi hen, Daniel? Hva?
Hvor skal vi hen? Jeg skal mad. Jeg skal have pølse. Vi skal have mad. Og en pølse. Skal du have en pølse, Daniel? Ja, okay. Jeg er til pølse. Lina, du har grønner nu. Åh, hvad så. Åh, hvor er det koldt det her. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I så med der video. Lige nu er det lørdag nat. Med det sagt, vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Husk at like, hvis du kunne lide videoen. Husk at subscribe, og så tjek alle de dejlige mennesker, der har været med i den her video. Og så ses vi i næste video. Hej. Så godt. Hvad er det? Hvad laver I? Fejl. Spillet kan ikke vise.